Dette er studieprodukt 2 af mig, Katrine, Rasmus og Nana. Vi vil starte med at forklare vores refleksioner over vores sundhedsdagbog, som vi har taget ud fra de sidste 4 uger, og den tager udgangspunkt i kram-faktorerne. I kan se den her. Og Rasmus vil starte med at præsentere hans refleksioner. Okay, på skemaet har jeg 3 gange på de sidste 4 uger haft dårlig samvittighed med min kost. Det hænger meget sammen med de 3 gange, jeg har haft det inden for motion. Hvis jeg ikke har trænet en dag, og jeg vælger at spise junk food om aftenen, kan det godt give udslag i begge kategorier. For så får man dårlig samvittighed, fordi man ikke har trænet, og derfor ikke føler, at man kan spise junk food. Derudover har jeg været syg en periode, så jeg ikke kunne træne. Og da en af mine sundhedsdiskurser er, at jeg er sund for at undgå sygdom, gav det en slags dobbeltkonfekt, fordi jeg ikke kunne træne for at undgå sygdom på grund af min sygdom. Hvad angår rygning og alkohol, havde jeg en aften med nogle venner, hvor vi bare skulle spise sammen og så hjem igen. Det endte dog med en del alkohol og cigaretter. Den dårlige samvittighed kom især, da jeg havde planer næste morgen. Min samvittighedsdagbog er langt størstedelen af udslagene, primært i weekender og ferier. Grunden hertil er, at tingene ofte skal være lidt mere lækkert i weekender, og samtidig er jeg mindre aktiv og mere tilbøjelig til at gå i byen. Udslagene på kosten er primært, når maden er federe eller mere sukkerholdig, og ofte kombineret med, at jeg ikke har været fysisk aktiv. Det eneste, der giver mig dårlig samvittighed i forhold til motion, er, hvis jeg ikke tager til træning. Den ene gang har været en aflyst badmintonkamp, jeg går ikke i motionscenter og har derfor ikke muligheden hængende over hovedet og den potentielle dårlige samvittighed. Grunden til, at der ikke er nogen på alkohol, er fordi jeg aldrig får dårlig samvittighed, når jeg drikker. Det er primært dagen efter med tørmændene og pizzaen, så det er igen inaktivitet og kost. Jeg har for et halvt år siden stoppet med at ryge, og så kom jeg til at ryge på en bytur, og derfor den dårlige samvittighed. Det jeg har fået ud af forløbet, er at jeg har tænkt mere over det, end jeg normalt ville gøre, og jeg har derfor haft mere dårlig samvittighed, føler jeg. Og nu kommer Katrine. Jeg har i de 4 uger haft dårlig samvittighed 3 gange i forbindelse med min kost, som hovedsageligt har været i weekenden. Derudover har jeg haft dårlig samvittighed 3 gange i forbindelse med min motion, hvor jeg ville have været til træning, men det blev aflyst på grund af lektier eller træthed. Dagbogen har været med til at få mig til at tænke over, hvorfor jeg dyrker motion, og om jeg gør det af lyst eller tvang. Det samme har jeg tænkt med kosten. Jeg har prøvet at lave noget kost, som er spændende og sund, som giver en lyst til at vælge det sunde valg. Dog vil mit økonomiske kapital også være en faktor for indkøb af mad. Dagbogen har også været en form for konkurrence for mig, for man vil helst kunne minimere ens dårlige samvittighed. Derfor er man taget afsted og, eller løbet forbi slikhullen i Netto. Og nu kommer Nana. De sidste 4 uger har røget og drukket meget lidt i forhold til, hvad jeg plejer at gøre. Derfor har jeg slet ikke haft dårlig samvittighed ved disse faktorer. I forhold til motion har jeg været fysisk aktiv stort set hver dag på den ene eller den anden måde. Jeg har kun haft dårlig samvittighed 1 gang på grund af en skadet fod. I forhold til kost har jeg oplevet en del flere situationer med dårlig samvittighed. Den her følelse dukker som regel op, når jeg har spist med andre, jeg kan sammenligne mig med, der har fravalgt at spise det, jeg opfatter som usundt. Det kunne blandt andet være slik eller chips, som jeg har valgt at spise. Jeg er og har længe været meget ops på min følelse af dårlig samvittighed og prøver ikke at lade den styre nogen dele af min tankevirksomhed. Dog har den her dagbog gjort mig mere bevidst om, at det primært er mad, der kan trigge min dårlig samvittighedsfølelse. Vores sundhedsdagbog og sundhedsmål, så har vi lavet en sundhedsundervisning, og den går ud på, at eleverne til at starte med skal forberede så ved at udfylde en sundhedsdagbog, der ligner vores. Det vil sige, at de skal udfylde den ud fra de her kramfaktorer med motion og kost, alkohol og rygning, og så har vi tilføjet en humørskala. Første og anden lektion går ud på, at eleverne skal igennem en associations- og fordomsleg, hvor at de får mulighed for at blive konfronteret med de fordomme, de har om bestemte typer af mennesker ud fra bestemte billeder af dem,
og deres fordomme om, hvorvidt de her mennesker er sunde eller usunde. Lektionen har vi valgt skal indeholde faglige oplæg om fysisk aktivitet, inaktivitet, kost og psykologisk tilstand, som vi har kan se, der er en relevans i forhold til det her, den her sundhedsdagbog, de skal udfylde som forberedelse. De faglige oplæg giver eleverne noget konkret viden om, hvordan de kan forholde sig til deres egen sundhedsdagbog og deres eget sundhedsliv, ud, og ikke kun ud fra fordommen, som vi oplevede i første og anden lektion i associations- og fordomsleje. Med denne sundhedsundervisning vil vi gerne opnå, at eleverne skal få forskellige perspektiver på krop og sundhed. Derudover, at elevernes forskellige fordomme for krop og sundhed eventuelt kan blive ændret. Vi har opstillet mål til eleverne, som lyder: et færdighedsmål. Eleven kan vurdere idrætsvaners betydning for sundhed og trivsel. Og et vidensmål. Eleven har viden om idrætsvaners betydning for sundhed og trivsel. Og vores sundhedsdagbog tager udgangspunkt i de her sundhedsmål, og den har også noget at gøre med vores dårlig samvittighedsdagbog. Den vil måske give et større fokus på elevernes tanker over, hvad de spiser, og hvad de eventuelt køber ned ved købmanden, og hvad de dyrker af motion. Det er et tværfagligt forløb, der bygger på fagene idræt og biologi. Disse to fag kan ofte gå hånd i hånd, og det giver derfor god mening at kombinere dem. Inden for biologi vil vi forsøge at give eleverne et indblik i kroppens virke og sundhed. Dette inkluderer, hvordan idræt kan påvirke kroppen. Denne sammenhæng ses blandt andet i disse to forskellige mål fra emu.dk. Biologimålet hedder: eleven kan forklare sammenhængen mellem sundhed, livsstil og levevilkår hos sig selv og mennesker i andre verdensdele. Idræt: eleven kan vurdere idrætsvanens betydning for sundhed og trivsel. På de her mål kan man se, at både biologi og idræt har fokus på sundhed og hvordan det påvirkes af blandt andet levevilkår. Eller faktisk bare alle fire parametre inden for kramfaktorerne. Demokratiske sundhedsparadigme. Ser man på vores undervisning, er den i høj grad inspireret af det demokratiske sundhedsparadigme. Eleverne leger fordomsleg. De får selv lov til at tage stilling til, hvordan de vurderer sundhed ud fra et billede. Det er her deltagerstyret, og de skal også vurdere i samme ombæring livsstilen på de billeder. De får oplysninger. Efter det får de oplysninger, som indeholder fysiske og psykiske parametre. Dette gør dem forhåbentlig i stand til ikke at dømme folks sundhed kun på det ydre, men her indtænke både livskvalitet og andre fysiske parametre for sundhed. Her er det igen deltagerstyret. Det er dem selv, det er eleverne, der vurderer, hvad de synes. Og her kommer livskvaliteten ind, som også er en del af det demokratiske sundhedsparadigme. Derefter kommer der et oplæg, hvor fokus vil være på at informere om fysiologiske fordele og ulemper ved fysisk aktivitet, inaktivitet og kost. Til sidst vil der være en snak om psykisk velvære over for fysikken. Kan man have en sund psyke, men et usundt legeme? Til sidst skal de vurdere deres egen sundhed ud fra deres skema. Forhåbentlig har deres opfattelse af, hvad sundhed er, flyttet sig fra den mere moraliserende til det demokratiske. Her er det igen bottom-up. Det kommer nedefra. Det er dem selv, der skaber en opfattelse af, hvad sundhed er. Og vi håber på, at vi kan udvikle deres kompetencer til at vurdere sundhed. Undervisning har til intention at gøre eleverne bevidste om deres egne og tilfældige menneskers vaner inden for kost, motion og humør. Altså at gøre de ubevidste mentale skemaer og forestillinger om verden mere bevidste. På den måde kan sundhedsundervisningen forhåbentlig ses som et fundament til at udvikle elevernes handlekompetencer, både i forhold til egne vaner og livsstil, samt omgivende rammer i deres hverdag. Her tænker vi i forhold til, hvordan eleverne bliver klar over, at deres fordomme om andre mennesker kan bunde i nogle generelle samfundsmæssige forestillinger om, hvordan sundhed ser ud. Således er der i vores undervisning især fokus på udviklingen af elevernes kritiske sans i forhold til, hvad sundhed er, og hvordan sundhed kan tage sig ud i alle mulige forskellige former. .dk er brugt til de forenklede fællesmål i vores undervisningsforløb, og så er de brugt til de didaktiske overvejelser i forhold til idræt og biologi. Bjarne Brun Jensen
er brugt til teori. Bjarne Brun Jensen er brugt i forhold til vores refleksioner om handlekompetencer, og hvordan det kan være omdrejningspunktet i vores sundhedsundervisning. Sundhedspædagogiske overvejelser, artiklen om det, er brugt til, til de sundhedsfaglige diskurser inden for vores refleksioner over vores dårlige samvittigheds dagbog.